fredag den 19. december. Åh, det er godt at komme ud og mærke luft på sin gustne hud efter flere dage på chatten. Men Anders er også ude på bar. Han står med en fyr, og de ligner et par. Skal de stå der hele natten? Men en ukendt fyr fra barens dør går direkte hen til Niels og spørger, helt uden at være beskeden. Det er da dig fra Toyfriend.dk. Du er ret fræk at kigge på. Også sådan i virkeligheden. Anders kigger efter dem, da Niels tager fyren med sig hjem. For fyren bor selv i Randers. Og det er fedt og hit og hot. Han hedder Bo, og han gør det godt. Niels stønner. Tag mig nu, Anders.